Hvad så der, Nufia, og jeg er klar med noget mere parkour til jer, og vi spiller et map her, som jeg har prøvet lidt, men synes faktisk, det var så sjovt, at vi skulle recorde det her. Men det er et forholdsvis langt parkour map, så det kan godt være, at vi splitter den op i flere dele. Bum bum bum, nu skal jeg lige finde ud af, hvor vi går hen. Det ville give mening, hvis vi startede herovre. Parkour channel, ja. Vi trykker her. Jeg tror ikke, der er en måde, man skal gøre de her ting på her. Men det ser rigtigt ud, det her i hvert fald. Ja. Yeah. Det er det, vi gør. Jeg sætter mig lige game mode. 0 hedder det. Yes, det gør det. Og så går vi lige ind og siger options og peaceful, sådan der. Så vi ikke behøver at bekymre os om mad i hvert fald. Godt. Og det her, det er simpelthen starten af dette parkourmap, og det er parkourmap, jeg har prøvet, som jeg sagde, for nogen tid tilbage, for lige at se, om det var noget, og det var det i hvert fald, men jeg fik ikke rigtig optaget det, så det synes jeg, vi skulle gøre i dag. Men som sagt, det kan godt være, den bliver splittet i to dele, fordi det er et forholdsvist langt parkourmap. Jeg skal lige hurtigt rette mit tastatur, så det ikke larmer alt for meget. Sådan der. Op her. Og okay. Der var lige nogle leaves, vi skulle være opmærksom på. Kan vi godt smadre ting? Det skal vi så bare lade være med, tænker jeg. Jeg tror ikke, det er helt meningen, man skal det. Så lad os bare lade være med det. Og så lad os få komme hurtigt videre herfra. Hvordan gør vi det her? Vi kommer herud, sådan der. Og sådan der. Wow, det var close, synes jeg. Har vi noget over os? Nej, den der burde være rimelig easy peasy. Og den der burde heller ikke være noget problem. Sådan der. Og så tror jeg, det er noget, hvor vi skal løbe hurtigt her. Yes, det er det nemlig. Og så skal vi bare herned. Og så skal vi op ad dem her. Tror jeg, ja, det virker rigtigt nok, det her. Wow. Okay, men det er meget lækkert, at man sådan, det er ligesom om, at den her, den del de to, så for at komme på den her platform, så skulle du klare alt det andet, og det er sådan lidt dit checkpoint, det her, så det er meget fedt, at det sådan er, fuck noget lort, at det sådan er flyvende checkpoints, eller flydende checkpoints, ikke flyvende, det kan man ikke kalde dem i hvert fald, det var det her, jeg ville, så, nej, det var ikke det, jeg ville, ja, okay, fint, så skal vi lige tilbage på sporet her, ikke? Går ikke super godt. Men jeg vil gerne momentum. Den her, det kan jeg bare ikke finde ud af. Det er noget med, at vi skal hoppe lidt fremad. Og så holde sprint keyen nede. Det går super godt, det her. Sådan der. Bedre i hvert fald. Ikke helt det jeg vil, men jeg kom derover. Det var jo faktisk også det, som jeg, ja, ville have, at vi skulle, og der kan man ikke komme op. Så må vi gå her rundt. Og det skete ikke. Vi var så tæt på enden. Nu er vi fanget her igen. Okay, som sidste gang. Yes, super. Okay. Lad os lige glemme, at vi lige så det der. Og så lad mig hoppe frem. Sådan. Nej. Det er et ondt hop, det der. Og jeg er ikke den, ligefrem den bedste til parkour, som I nok allerede har kunne se nu. Og hvis I ikke allerede, hvis I altså ikke allerede havde set min første parkour video. Wow, der gik jeg bare baglæns. Så kan I finde den på min kanal. Men altså, der er standarden måske heller ikke den højeste, men jeg synes, at det er sjovt at spille. Udover at man bliver meget nemt irriteret. Og det er selvfølgelig ikke så rart, når det sker. Ligesom her. Det er ikke sjovt. Altså, kom nu. Det kan ikke være så svært, det her. Nej, det kan godt være svært. Det kan rigtig godt være svært. Kom så. Kom nu for Silvan Dilvan, mand. Nu gider vi ikke det her level mere. Kom nu, ja. Nu prøver vi altså lige her. Tag os 100% samme koncentration og maksimale.
Jeg var deroppe, og jeg var ved at hoppe ud over. Det havde altså været trilleren, hvis jeg havde gjort det. Der havde altså været no way back der. Så skulle jeg klare det hele igen. Sådan, åh, hvorfor har jeg ikke bare gjort det der fra starten, mand? Bare helt ud til kanten, og så hop, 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 hop. Og kom så. Hop. Yes. Og den burde ikke være svært. Fint. Første level klaret. Hvad gør vi så? Altså, jeg tænker lidt, at vi tager... Vi har været i... I skoven nu. Oververdenen. Så går vi i minen, som stadig er oververdenen, men længere nede. Blip. Og så går vi hen til det her meget flotte... nether. Og så går vi ind til sidst. Og så ser vi, hvad det bringer. I må undskyld, jeg er stadig lidt forkølet. Men ja. Det tager vi med. Og jeg tror sådan set bare, det her det er med at... Okay. Så det skal sådan gå rimelig stærkt. Tror bare, det er sådan at følge sit instinkt sådan der. Så burde det være fint i hvert fald. Sådan der, over her. Og videre. Op her. Jeg så en knap dernede. Hvad står der her? Press this button to get back to the... På kurler. Okay, det skal vi ikke have noget af. I hvert fald sådan der. Jeg havde de her headbob jumps. Men jeg klarer mig faktisk okay lige nu. Jeg synes, det er rigtig, rigtig sjov idé, det her med, at man sådan er i en... Wow, okay, man skal derover. I en mine. Jeg synes, det er ret hyggeligt hernede, også selvom der er en anelse mørkt måske. Sådan der. Headbob jump igen, men jeg klarede den der den der gang. Sådan her. Ja, det er bare med at følge sådan rytmen, og så er det faktisk ikke så svært. Jeg havde lidt flere problemer med den første. Er det her? Er det her ned? Skal vi ned? Okay. Hvad gør jeg nu? Aha. Okay. Jeg er ret sikker på, at man kan klare det hop der, faktisk. Ja. Fint. Så behøver man ikke alt det første der. Okay. Det er selvfølgelig trist. Så vi behøver faktisk ikke engang at klare alt det første igen. Vi kan faktisk bare... Hvis jeg kunne finde ud af at hoppe ordentligt, kan vi bare klare... Kan vi bare klare den her igen? Nej, kan ikke klare det her. Fandme ikke klare det hop her, mand. Nå, sådan der. Sådan der. Og mere headbobby. Okay, det er lidt nemmere at komme op derfra. Headbob. Headbob. Nej. Kom så. Jeg kan godt den første her. Sådan der. Også den anden. Nu kører jeg det. Og så tror jeg faktisk, vi skal herned for at komme derover. Sådan der. Og sådan der. Og så skal vi op her. Det går jeg ud fra. Det er sådan nogle irriterende latters. Det her, det er latter lidt. Hvor er det sjovt. Nej. Jeg magter ikke at falde ned her. Så headbop. Kom her. Sådan der, yes. Sådan, oh yes. For silver, eller hvad. Sådan der, op her. Og rundt her. Og det var klaret, den er klaret. Det var faktisk ikke det sværeste, men det var meget sjovt. Så tror jeg, vi går i... Neder, vi prøver at tage den i kronologiske spilrækkefølge, hvad man normalt ville gøre. Man ville nok højst sandsynligt komme i nether, før man ville komme i endhold, der kunne man ikke hoppe op. Okay, jeg skal tage det roligt på den anden pole der, du er. Der er anden pole danser der. Så skal vi lige tage det lidt roligt, sådan der. Og så skal vi herop, tror jeg. Skal op og løbe på dem her. Ja, det er ikke den vej. Jeg tror, det er den her vej. Sådan der. Ned her, tager det stille og roligt. Skal vi der? Skal vi... Nå, vi skal herover. Okay. Der er en knap. Hvad siger den knap? Duk. Nå, checkpoint. Nice. Fedt. Lige få et checkpoint, Ovic. Lige nede på... Ja, okay. Det giver meget god mening. Så man ikke lige kan komme til at ryge ind i dem. Og Soulsand hops her. Jeg synes, de er meget mærkelige, fordi man tænker, når man... Åh, 19. Nå, sådan der. Fantastisk. Det var checkpoint. Meget sjovt, at de ikke bare sådan har lavet, at man skal skrive et eller andet skråstreg checkpoint, eller ja, sådan noget. Der ligesom er sådan en vej. Ja, det er soul sand her. Man føler aldrig rigtigt, at man sådan har fart nok på til at hoppe, men det er ligesom om, at... Wow. Ellers tak.
Nej. Men det føles sådan lidt alligevel, som om at at man jo har nok fart, eller det føles som om man ikke har nok fart på, men det har man jo alligevel ret ofte, så det er jo fint, at jeg skulle have hoppet. Det er jeg klar over nu. Det er jeg klar over nu. Nå, okay, hvordan kommer vi til det checkpoint? Skal vi klare, jeg tror vi skal klare det her igen for at komme til det checkpoint. Jeg kan også godt lide, at man skal klare noget af det nemme igen for at komme til de her forskellige checkpoints. Det synes jeg egentlig ikke gør mig det helt store. Vi gider altså ikke det der igen. Sådan der og her. Og så skal jeg bare lige lære, at man skal hoppe her. Jeg var nok bare ikke så glad for lige at slå hovedet op i loftet. Nå, det var simpelthen bare det. Okay, jamen super, så skal vi til end. Og den sværeste indtil videre har da helt klart været den derinde, hvor jeg fik en utrolig dårlig start. Men det går da bedre nu allerede. Nej, jeg kan godt se, hvor det er fører hen. Ja, okay, det fører ikke derhen i hvert fald. Men jeg kan godt se, hvor det er sådan ligesom er på vej hen, det her. Det er på vej til noget latterparkour. Og det er jo ikke at lige frem min yndlingsdisciplin, må man sige. Men hvad fuck. Men hvad fanden hedder det nok mere på nudansk. Hvad fanden. Vi klarer nok. Det er helt. Håber jeg da. Yes. Nej. Det magter jeg ikke, det der. Sådan der, når man klarer så langt i latter på kur der, så har man fortjent et eller andet. Jeg ved ikke, hvad er jeres sådan hade på kur disciplin? Min, det er helt klart det her latter på kur her. Det er bestemt ikke mig, som I nok også kan se. Men I må meget gerne skrive, hvad jeres sådan, hvad I synes der er sværest. Jeg ved, der er mange, der er svært ved fence posts. Hvad hedder de? Noget lort. Fence posts og iron bars. Det skulle være rigtig svært. Det jeg synes også, det er forholdsvis svært, fordi det er en anden højde, end man er vant til. I hvert fald med fences. Iron bars, det føles bare som om, at man tror, man kan gå længere på dem, end man kan og sådan. Så det er bare fordi det er lidt irriterende. Fordi det ligner, at man kan gå lidt længere, end man kan. I må i hvert fald meget gerne lige skrive, hvad I synes er det mest irriterende parkour element. Ja. Lad os lige se her, om vi ikke lige kan få klaret den her og komme videre. Fordi det her stresser mig. Det kan vi sgu nok ikke. Der er ikke en eller anden måde, vel, hvor man lige kan. Jeg tror ikke, der er. Kom så. Mener du det der? Ja. Så kan vi så sige, at jeg er stuck her igen. Ligesom jeg var i. I skovparkuren. Der var jeg også rimelig stuck der. Og vi er nok lidt tilbage til det lige nu, hvor jeg sådan lige skal lige fokusere lidt og tage mig lidt sammen. Så skal jeg nok også have heldet med mig i den grad. Og jeg kan da se, at det bliver ikke bedre med det latter på kur. Altså det bliver aldrig min ven. Og jeg kan se, at det er hele det her level her. End level. Jeg kan se, at det er det her parkour. Latter parkour, men jeg er da kommet lidt. Nej. Jeg kan ikke klare, at man ikke kan gribe fat i hjørnerne. Altså, hvorfor kan man i Minecraft man ikke tænke sig om og lige sådan lige tage fat rundt om hjørnet? Sådan, for eksempel her. Hvorfor kan jeg ikke bare lige sige haps med den ene hånd, og så behøver man ikke alt det lort der. Men fair nok. Skal ikke alt sammen være fornemt. Det er det så også. Det er det så heller bestemt heller ikke. Meget udfordrende det her. Meget, meget udfordrende. Må man sige. Især fordi det også går 2 sekunder. Undskyld. Især fordi det også lige går en blok op. Så er det lidt svært. Synes jeg. Det synes jeg sgu. Men
den der burde jo egentlig ikke være sværere end den her, som jeg klarer, som ikke ofte, men som jeg der har klaret et par gange. Den burde ikke være sværere end det her hop jo, overhovedet, fordi der er mere at gribe fat i, kan man sige. Jeg ved ikke, hvad taktikken er lige nu. Det er nok bare at blive ved. Keep trying. Jeg har ikke rigtig sådan en metode her til latter på kur. Jo, at stille mig sådan og face den vej, jeg skal. Det har jeg sådan haft mest succes med. Så jeg vil gøre sådan her. Som jeg hele tiden har gjort, og nu lykkes det, når jeg snakker om det. Så lad mig håbe, at det også lykkes der. Det gør det ikke. Ja. Jeg kan godt mærke, at det her, det godt kan komme til at trække lidt ud. Nu bør jeg meget snart. Nu bliver jeg meget snart ked af det. Lige om snart. Vi har selvfølgelig altid den mulighed lige at gå i game mode engang. Det gør jeg ikke, men altså spillet tillader det, at man gør det, fordi ja, ellers ville man nok ikke starte i game mode. Men jeg tror ikke, at det er noget, jeg vil benytte mig af. Jeg vil gerne prøve at klare det her helt legit. Legit, hvis der var nogen, der ikke lige fangede den. Helt ærligt, helt 100%, som ja. Så man burde klare den. Det kan da godt være, at det her det bliver lidt for stor en udfordring. Ej, latter på kur. Det skal alle kunne klare. Kom så. Nu har jeg sagt, at alle skal kunne klare det, så fucker jeg det fuldstændig op. Det er bare den stige der, der er et problem. Altså alt andet. Altså det er et problem stadigvæk, men det kan jeg da overskue og klare, men altså den lortestige der, ikke? Jeg tager dig ned nu. Den lortestige, den er, ja, som sagt, den er lort. Lad os lige se her, om vi ikke lige kan. Vi bliver nødt til at kunne klare den der hver gang. Fordi ellers så er det her fuldstændig lige meget. I mundskyld, at jeg snøfter og snotter lidt. Sådan må det altså lige være. Håber, I kan holde det ud. Kom så. Nej. Jeg var tæt på det at få fat i den. Hvorfor er det, jeg ikke kan få fat i den lort, mand? Kom nu. Okay. Kom så. Okay, det der, det var bare dumt. At bruge tid på det. Så bare lige gå op på det der lag, i stedet for at vi nogle gange lige skal tage lidt ekstra tid. Kom så. Nu er det nu. Nej, det var det ikke. I må meget gerne komme med forslag til andre parkour maps, som jeg skal spille. Og som sagt, det lad være med at udfordre mig alt for meget. Det skal gerne være nogen, som selv jeg kan klare. Det kunne være lækkert i hvert fald. Så det ikke blev alt for stor en mundfuld, som det her til sydenladen er. Ja, bare en masse forskellige parkour maps. Bare smid dem i kommentarerne, hvad for nogen I synes, at jeg skal spille. Og ja, smid dem endelig. Så skal jeg nok finde ud af, om det er noget for mig eller ej. Men det vil i hvert fald være en stor hjælp. Det her, det stresser mig fuldstændig. Altså, jeg ved ikke, om nogen af jer, der nogensinde har prøvet sådan at være sådan her stok på et parkour, man, fordi altså, det er muligvis det mest frustrerende længe. Oj, jeg synes altså, jeg var på den rigtige side der. Og jeg burde nok have fået fat i den. Men det virker som om, at jeg har fået lidt bedre flow i det første stykke. Så yes, tak. Det der, det tog altså også meget længere tid, end det nok burde. Checkpoint. Nå, super. Super fedt checkpoint. Jeg skal bare snakke om at være stuck. Men det prøver vi så at undgå at blive. Og checkpoint igen. Det er sådan lidt et ligegyldigt checkpoint. Men vi tager det da gerne med. Det betyder ikke det helt store. Okay, hvad gør vi her? Hvad skal vi her? Der er sådan en der over os. Så vi skal helt ud til kanten, inden vi hopper. Nå, vi var deroppe. Okay, super. Kostbar. Okay, vi skal starte bagerst. Løb. Nej. Løb sådan der. Yeah. Okay. Nej, kan man ikke. Ja, mere latter på kur. Det kan I jo godt se. Det var nok. Det var det, vi frygtede jo alle sammen.
I ville nok ikke frygte, hvis det var jer, der spillede, men nu når det er jer, der sidder og kigger på, så, så frygtede I nok, at det var det, fordi det tager noget tid for mig, det her. Den, og det er også lidt irriterende, det der, at den lige skal, der skal være så tæt på den der over, men det er nok bare at hop ud af. Den har jo ikke en så stor hitbox, så hvis man kan komme tilstrækkeligt langt nok ud af, så tror jeg, at man kan undgå den hitbox fuldstændig, som jeg har gjort et par gange. Det burde ikke være det største problem i verden, men det virker sådan rimelig svært lige nu. For mig i hvert fald. Sådan der. Okay, og så har vi en til dem. Jamen, nej, det har vi ikke, for der kan man ikke komme op. Jeg kom også lige i tanke om, at jeg havde set noget herom. Faktisk, jeg mener, man bare skal gå der. Man kan heller ikke op derfra. Der, det kan man ikke. Det kan man ikke. Kan man ikke. Sådan der, kom så op med mig. Og så lad os lige klare den igen. Og så lad os lade være med at dumme os. Og så bare gå herover. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Kom så. Sådan der. Wow, det kører nu. Lad være med at sige det, fordi så kommer det til ikke at køre. Nej. Jeg manglede en stige, så havde jeg været i Golazo. Ah, jeg havde nok lige manglet lidt mere. Men det var ikke meget mere. Jeg havde manglet for at klare den. Kom så. Lad os nu bare lige få den her overstået. Altså, kunne det ikke godt lige have været checkpoint imellem der? Det behøver vi ikke, for vi er kongemand. Ah, det er nok så meget at sige. Kom så. Nej. Det magter vi ikke, det her. Det magter vi simpelthen ikke, det her, mand. For Silvan Dillermann. Ja. Okay, vi har hoppet simpelthen ned. Vi vil gerne lige op ad vandstrømmen igen. Okay. Det var simpelthen et andet problem der. Sådan der, fint. Jeg har fået rimelig godt styr på den nu. Så nu er det bare alt det andet her, vi lige skal have lidt bedre fat i. Som det her, sådan der. Sådan der. Sådan der, kom så. Så. Eller hvad, er det ikke her, nej. Det er herover vi skal, okay. Bare lige være sikker. Sådan der, kom så. Åh, lort. Hvad fuck skete der? Nå, fint. Det er ikke, jeg er ikke helt tryg ved det her. Nå, ja, okay, super. Jeg troede bare, det var sådan en hul, vi faldt ned. Men det var det jo også, men jeg troede bare, det endte ud i ingenting. Vi har klaret den, og vi har klaret første stykke Minecraft Set 2 Parkour Challenge. Bum. Og så er vi altså videre til andet set. Og vi har altså rundet 20 minutter mærket for et par minutter siden. Så jeg tænker, at vi tager den her i en anden episode, som vil komme ud et par dage efter den her er kommet ud, så den skal I glæde jer til. Hvis I gerne vil se mere af det her, så smid et like. I får i hvert fald den her, men som sagt, smid nogle flere på Kurmaps i beskrivelsen, hvis I gerne vil have mig til at spille nogle af dem. Og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det, og så må I have det helt fantastisk, indtil vi snakkes igen. Adios.